Satan der. Lorte kontroller! Kom nu i gang altså! Virk du ordentligt! For helvede! Ej, hvad fuck, Courtois? Og det er utroligt, det her. Hvad er det for nogle OP-klamme taktikker, han har ham her? Fuck, hvor han stinker sikkert af lort ham her. Så er det fucking flere måneder siden noget i bad, altså. Fy for satan, hvor nu ligger ham her. Hvad er det, du er gang i, Tjek? Altså, har du slået hovedet, eller har du banket dit hoved ind i stolpen endnu en gang, eller hvad? Hvad fanden laver du? Kom nu i gang. Han er ned for helvede, jeg! Hvad helvede sker der? Hvad fanden er i gang i? Hvordan finder det grund til det her? Hvad fuck sker der? Jeg fucking røg på højplan i det der. Og så expected goals også, altså. Hvad helvede har I gang i? Så dæk dog op, Tosin, for helvede! Det er din, man endnu en gang. Tag nu fucking sammen, altså! Fuck er du står og laver? Kom nu i gang! Pino, det er lidt dårligt af dem, men stadigvæk. Det rukker jeg fucking ikke. Altså Rashford, gør et eller andet godt den her kamp. Eller VL bare generelt, altså. Noget lort. Kom nu. For helvede. Nej, hvad fuck som Botta. Min gang for helvede, altså. Du har fået 2 minutter til at spille, og du får det samme, hvad fuck, altså. Hvor er det fucking flot. For helvede. Men altså, for helvede! Hvor er det fucking utroligt, hvad jeg skal til. Ej, hvad fuck, Sam Botta? En tackling, det der for helvede. Hvor er den så fucking delayet? Min MP, for helvede! Tænk dig dog om, for helvede! Hvor fanden er du mig hen? Hvor er det fucking utroligt, det der, altså! Selv du til første gang, for helvede! Hvor er det dog utroligt, det der! For helvede! Ja, 10 sekund, altså. Men fuck nogen den der. Lad nu være, lortekontroller! Victor, skræmme! Det er utroligt, altså! For seks i min tommelfinger! Men det er utroligt, så skræmmende fungerer, altså. Sådan der, det hjælper kraften at smadre det lort. Hvad helvede var der frispark for det her? Nå, fint nok. Gider du tage og fjerne dig, Tosin, i en fucking skovl, altså? Nå, stå i vejen for frispark i en fucking klon, altså. For helvede, Tosin. Sådan der, Cristiano. Endelig laver du noget godt. Dragosin. Fucking hader du. Du er så pisse fucking... Nej, Jack! Jack, hvad er du gang i? Hvad fanden for lort, hvor du spiller det her? Sådan der. Lad nu være, Kubasi, hvad? For helvede, lad nu fuck op igen! Fuck dig, Kubasi! Det kræfter med 2 gange nu, altså! Hvad fuck er det, du laver? Får du bolden væk, når jeg beder om det? Så skal du pisse rundt med den på den måde der, altså. Hvad er lorte gameplay? For helvede, sikker. Løb dog, Lakro, hvad fanden sker der? Du har 88 penge, hvad fanden lunder du? Kom nu i gang med dig, altså! Hvor er det utroligt, altså? Hvad kraften godt kunne leve op med fucking størrelseskuffe, altså? Ja, samme pace, kom nu i gang. Hvad sker der for det her? Altså for helvede, det kan ikke være rigtigt, det der. Lad nu være, Cristiano! Du tænker det her! Tag nu sammen, altså! For helvede! Følg nu med en gang! For helvede!